Faderens og i Søndens og i Helligåndens navn. Kære brødre og søstre i Kristus. Inden vi begynder at læse epistlen, så lyder det altid fra diakonen eller præsten, vær opmærksomme. Men for en sikkerheds skyld, så tager vi i hvert fald en lille del af dagens epistel en gang til. Det lyder sådan her. Vi er jo den levende Guds tempel. De Gud har sagt, jeg vil bo og vandre iblandt, det må være deres Gud, og de skal være mit folk. Tænk jer en gang i Guds kirke, der bliver vi til den levende Guds tempel. Sådan lyder det løfte, som Gud selv har givet os. Og når Paulus nævner det løfte, den forjættelse, ja, så griber han jo tilbage til profeterne, både til Moses og til Ezekiel. Han leder vores tanker hen på Israels folks vandring igennem ørkenen. Der hvor Moses fører dem ud af fangenskabet. Der hvor Gud lover dem, at lige meget hvor mørkt, lige meget hvor vanskeligt, hvor udsigtsløs den hele rejse frem imod det forjættede land indimellem måtte forekomme dem, så har Gud dog sin bolig midt i blandt dem. Ja, Gud vandrer selv med dem, vandrer tværs igennem alle angreb, al angst og al troende modløshed. Og Ezekiel, profeten Ezekiel, ingen som har hørt det kan glemme det vidunderlige og mærkelige stykke, som vi læser hvert år på store fredag, langfredag om man vil, aftentjeneste, stykket om det døde folk, der bliver levende. De tørre ben og knokler, der samler sig på Gud, Herrens Gud. Herren, som siger, jeg fæstner sener på jer, dækker jer med kød, trækker hud over jer og giver jer livsånde, så at I bliver levende. Så skal I forstå, at jeg er Herren, når jeg åbner jeres grave. Jeg giver jer min ånd, så I bliver levende. Og så følger netop de ord, som vi har hørt i dag hos Ezekiel, men som vi hørte hos apostlen Paulus, min bolig skal være hos dem. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mit folk. Guds hellige ånd gør os levende. Uden ham var vi ikke andet end støv og livløse ben og knokler. Hvilket vidunderligt og trøsterigt løfte. Tænk at Gud i sin kærlighed gænker os sådan vilkår. Og det er netop det Guds løfte, som jo i Bibelens afsluttende skrift, Johannes Åbenbaring, ses udfoldet og opfyldt, når det hedder, nu er Guds bolig hos menneskene. Han vil bo hos dem, og de skal være hans folk. Og Gud vil selv være hos dem. Han vil tørre hver tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere, ej heller sorg, ej heller skrig, ej heller pine skal være mere til det, der var før, er nu forsvundet. Så vidt spænder rækker apostlens ord til korinterne og jo til os, så alt omfattende er Guds løfte til sit folk. Og i tillid til det løfte, lever og ånder vi i Guds kirke, i fortrøstning til, at løftet også gælder os, elendige, i barnlig tillid til, at også vi, trods alle skrøbeligheder, trods alle modstand og alle sygdom og sorg, at også vi, trods alt det, der står os imod, trods alt blindhed, trods alle vores egne svagheder, dog skal være Herren, den almægtiges sønner og døtre. Hvilken forvandling er der ikke i Herrens navn? Fra at være hjemsted for alle slags dårligdom og overtro, fra at være offer for alle slags afguderi, bliver vi fuldkommen forvandlet. I Kristus og i hans kirke, ja, der bliver vi som vi hørte det, den levende Guds tempel, som ikke kan have med afguderi at gøre. Det er Gud selv, der i sin nåde og kærlighed udsletter vores synder og overtrædelser. Det gør han, hvis vi vel og mærke vil det, og hvis vi lader ham gøre det. For det er langt fra, at vi skulle være passive i vores egen forvandling. Der er nogle kristne, der ganske vist prædiker frelse ved tro alene, og der er nogle kristne, der er så skræmte ved det, de kalder for
gerningsretfærdighed, at resultatet bliver absolut passivitet. Og dem svarer vi med ordene fra Jakobs brev, hvor det hedder, vis mig din tro uden gerninger, så skal jeg af mine gerninger vise dig min tro. Hvilke gerninger der? Hvad er det, vi taler om her? Ja, der er utallige og forskellige artede gerninger, når vi vandrer med Gud i blandt os i hans kirke. Utallige. Men det fælles er, at vi skal ikke være passive. Vi skal gøre, som den kananæiske kvinde, vi har hørt om hos Matthæus i dag. Hvad er der med hende? Hvilken gerning er det, at hun gør? Jo, hun trænger sig ind. Hun trænger sig ind på Herren. Hun lader sig ikke skræmme eller jage bort. Hun lader sig ikke overmande af modløshed. Hun er et eksempel på det, der et andet sted hedder, at himmeriget tages med storm. Og storm, ja, det vil ikke sige at sidde og vente med hænderne i skødet. Tværtimod, vi skal igen og igen løfte hænderne. Løfte dem mod himlen, række dem ud mod Kristus i lovprisning og bøn. Den kristne bøn er ikke passiv, den er ikke vegetativ. Den er så at sige en stadig storm. Sådan er bøndens kerne, hvad enten vi beder med andre i kirken, hjemme hos os selv, i familien eller helt alene i lønkammeret, på klostret eller på bjergtoppen. Den rette bøn er altid inderlig, vedholdende. Nogle gange er den fuld af ord, andre gange er den ordløs og stilfærdig, men dog altid en storm. De, der mener, at evangeliet er uden humor, kan ikke have læst eller hørt dagens beretning. For hører vi ikke en både opløftende og underfundig ydmyghedens humor, når den kananæiske kvinde ikke giver op over for, hvad der ligner en afvisning med hårde ord, men i stedet for trøsterigt klør på med billedet af de små hunde, der æder af smuglerne fra deres herres bord. Og det er sagen i en nødskal. Uden selvhøjtidelighed, uden ustandsligt at hævde vores egen værdighed, uden hele tiden at skulle demonstrere vores fromhed, så må vi rent ud sagt trænge os ind. Trænge os ind på Kristus. Og frem for at befatte os med alle mulige og umulige forklaringer eller bortforklaringer på vores svagheder, ja, så må vi lægge dem frem for Herre og bede ham om at helbrede os. Og der skal også vi høre fra Kristus selv, at vores tro er stor og derfor har frelst os. Vær opmærksom her. Kvinde, din tro er stor, siger han til den kananæiske kvinde. Hvordan ved Kristus det? Er det fordi kvinden ingen verdens ting gjorde? Fordi hun ikke gjorde, som man siger, noget væsen af sig? Nej, han ved det, fordi kvinden trænger sig ind på ham, fordi hun ikke stillede sig tilfreds med, hvad der lignede et afvisende svar. Derfor sagde Kristus til hende de samme ord, som han siger til hver det eneste menneske, der gør ligesom hun. Din tro er stor, det sker dig, som du vil. Og med den Herrens forsikring forvandles også vi fra at huse alverdens skadelige begæringer til at være den levende Guds tempel. Kom til mig, alle I, som er trætte og tyngede af byrder, og jeg vil give jer hvile. Sådan hedder det et andet sted hos Matthæus, og det er ord, som vi kan læse på Kristusikonen her i vores egen kirke, Kristusikonen i ikonostasen. Og man kunne spørge, findes der mon noget smukkere sammendrag af vores forhold til Kristus? Kan det siges enklere, kan det siges med større og inderligere kærlighed, end den, der stråler imod os fra Kristi egne ord? Kom til mig, alle I, som er trætte og tyngede. Javel, men de Kristi ord, som jo er hinsides alt kristelig udadvendt aktivisme, kan de kaldes for en storm? Ja, det kan de. Og til og med kan de kaldes for en belejring. For det er langt fra gjort med én gang. Det er ingen let og lige til vej at gå. Vi kender det alle sammen. Ikke én gang, men igen og igen.
Må vi vende om, må vi vende os til Kristus. Igen og igen må vi inderlig bøn nærme os ham. Til tider i tavshed, til andre tider med fortvivlelsens desperate råb. Herre, vær ikke tavs imod mig. Vi som gør os bekymringer og uro med mange ting, vi som ofte slet ikke synes at kunne klare alle de uoverskuelige opgaver, der tårner sig op foran os. Det er til os. Det er til alle os. Kristus vender sig med sine enkle ord. Kom til mig. Og vi bliver ved. Vi trænger os på. Vi bestormer Kristus. Vi gør det af længsel efter Guds rige. Vi, som så ofte mener at måtte engagere os i denne verdens fjendskab. Vi, som alt for ofte bliver hissige, bliver vrede, bliver forurettet, fordi vi ikke får vores vilje. Vi, der atter løber handen imod de samme gamle mure. Vi, der hvileløst tumler omkring på kamppladsen. Det er til os, at Kristus i sin uendelige kærlighed siger, kom til mig, og jeg vil give jer hvile. Og når vi der er trætte, når vi er tynget, når vi ikke længere kan holde os op af egen kraft, der er det, at Kristus selv tager imod os i sin kirke. Og i kirken giver han os del i åndens frugt, som vi hører om i et andet af Paulus brev til Galaterne, åndens frugt, som er kærlighed, glæde, fred og tålmodighed. Kristus lærer os i sin kirke at bære hver andres byrder i gensidig omsorg og kærlighed. Det er det, vi synger om i liturgien hver gang vi fejrer den hellige tjeneste, når vi siger, lad os elske hver andre, så at vi med en stemme kan bekende Guds sandhed. Lad os derfor, brødre og søstre, lad os vende os til Kristus. Lad os modtage hans fred. Den eneste fred, der varer ved. Den fred, som består, når alt andet svinder bort. Lad os af Kristus selv lære hjertets ydmyghed og lære indbyrdes tålmodighed, for at vi må regnes blandt de sagtmodige, som skal arve jorden, for at også vi må tælles blandt dem, der stifter fred, må tælles blandt dem, der skal kaldes Guds børn. Og lad os stole fuldt og fast på Guds løfte til os, det som vi har hørt i dag hos profeterne Moses og Ezekiel og Paulus, at han i sin kirke selv vil bo og vandre midt i blandt os, at han vil være vor Gud, og at vi, ubegribeligt som det jo kan forekomme, at vi skal være hans folk. Og lad os stole på, at i tidens fyld, der vil alle vores trængsler blive til intet. For Gud selv vil skænke os en ny himmel og en ny jord, og da vil Guds bolig fuldt og helt være hos menneskene. Ham være lov og pris til evigtid. Amen.